Jeg er Nora Hauger fra TV2 News. Der er Jeppe. Ja. Osman. Ja. Og Trokker. Yes. Må jeg stille jer noget spørgsmål? Det må du. Det må du Ja. mange gange. Synes I, at det er irriterende, at folk smider affald i naturen? For eksempel plastik og sådan noget. Mega Ja. irriterende. Ja. Fordi jeg synes, det er træls for Ja, det synes jeg også. dyrene og dem, der er ude og gå. Ja, naturen Ja, det er synes jeg også. ødelagt. Ja, det synes jeg. Ja. For eksempel som for eksempel Hørkasø. Ja, det synes jeg Der, også. der er meget skrald Ja. dernede, og det er helt ødelagt Ja, dernede. det synes jeg også. Og det synes jeg også. Ja, det synes jeg også. Mhm. Ja, det er godt, I er enige. Så, må jeg så stille jer nogle flere spørgsmål? Ja, det må du meget Kommer gerne. bare med den. Synes I, det er synd for dyrene, at de dør på grund af det? Hold da op, det synes jeg. Det synes jeg også. Jeg synes, det er dyrt. Altså, Synes jeg jeg har været nede ved Hørkasø, og jeg har fundet sådan en død tus, og det var Ja. selvfølgelig synd. Jeg har også set en død Ja, and. det synes jeg også. Det er fuldstændig om, hvordan nu. Ja, Det synes og jeg også. det var synd der. Det synes jeg også. Jeg får synes jeg helt kuldegysning. Ja, det synes jeg også. Ja, Det synes jeg også. det synes jeg også. Har I så en plastikcontainer? Nej. Den holdning har jeg ikke. Nej, det er ikke lige mig. Nej, Fordi jeg tænker, du kan bare smide det ud i en normal skraldespand. Jeg bare genbruge det helt lort. Ja. Ja. Nå, lad os gå videre. Men synes I så, at man skal genbruge alt det plastik? Ja, det synes jeg. Ja. Det synes jeg faktisk. Ja. Hvorfor? Fordi så skal du ikke have en plastisk skraldespand. Ja, det synes jeg også. Det synes jeg også. Ja, det er helt enig. Det er også. Ja, men det var så alt for det. Ja. Vi takker os, jer. Farvel. Farvel. Og det var Trokker. Ja. Osman. Ja. Jeppe. Ja. Hyggelig at møde dig. Yep.